Så vi er i Quest i Stockholm. Det er en spillekanal. Og i dag skal vi spille en af vores begge tos yndlingsspil, Castleband. Så jeg håber I godt kan lide det. Så her er vi i Castleband, og de her grafikker er faktisk ret gode, er de ikke? Jo! Okay, fedt. Jeg tror, der kommer der en slåsspil, og det eneste, man skal bruge, det er bare sværangreb. Ja, og så kommer katten med mavepuster, men det eneste, du skal gøre tilbage, det er en stor slås. Og så selvfølgelig, så er det katten dør, du vinder. Her kommer stigen af svær. Jeg vil virkelig gerne have den her stige, men bliver nødt til at komme forbi. Så her er stigen. Du skal bare trykke B. A. B. A. Undskyld for det samme. Og B. Efter du kommer op, så er det bare det her. Så det er her faktisk, man plejer at få et kæledyr. Og det bliver en grå kat. Det bliver en grå kat. Og så står det her, ja, man kan bruge sin kat til at gøre alt muligt. Efter det, så er det, at du har en mission, som du skal få. Og så unlocker du en mand, der hedder Victor. Det her er en af de sværeste missioner i hele spillet. Og du undrer hvorfor, men det er fordi, du skal trykke alle knapper på samme tid. Og her går vi, og det bliver svært. Og så er det, at du bare går tilbage til træet, og så er det, at du giver det vand, og så holder du Victor. Og så skal jeg vælge imellem. Det er virkelig svært, fordi Oscar har så mange superkræfter, men det her Victor også. Jeg vælger bare. Så her er Victor. Jeg skal lave en stor mission med ham, hvor det er Oscar og Victor, de prøver at redde verden, men så har vi nok noget spændende spil. Men tak for at se med på Castleband her i Quest Stockholm. Så altid ses.